Hej alle sammen, mig er Peter Fagner, og nu vil jeg vise jer, hvordan I får jeres map til at se mere spændende ud, og ikke se så kedeligt ud i forstanden af, at der bare er kasser. Så det vil jeg vise jer, hvordan I ligesom tilføjer genstanden. Det du starter med at gøre, er at du laver en, så du gør den her større, du laver en entity, den her over, entity, placerer den, tager selection tool, dobbeltklikker på den, altså på terroristen, og så skal du prop prop understreg detail, og så kan du anvende. Så det du gør nu, er at du trykker på model view, så du browse eller dobbeltklikker, og så det du får op her, det er en lang liste over alle de genstande, som der er fra Half-Life og fra Counter-Strike. Altså genstande, som for eksempel du kan se dem her i højre hjørne, og så skal du vælge fra listen der nede i venstre. Alt muligt, som kasser, postkasser, vægge, bananer, og glas og biler osv. Og det kan så ligesom bruge til at give lidt mere, eller få din bane til at se bedre ud. Så det, hvis jeg gerne vil have en, for eksempel, du kan søge hernede i filterfeltet, så kan du bare søge efter car, selvfølgelig på engelsk. Og så kan du så bladre igennem den, indtil du finder noget, du kan bruge. For eksempel den her, og så kan du så trykke på OK. Og trykke anvend. Men hvis du går ind i spillet lige nu, så vil det ikke virke. Så du skal lige huske at tjekke, når du har valgt en ting, så skal du gå ind i browse igen, og så gå ind under info herinde. Og så vil du se, der står flueben i dynamic ved den her prop. Du skal være opmærksom på, at nogle andre ting, der er det måske static eller physic. Og det, hvis den er physic en prop, det betyder, at den kan bevæge sig, eller det er når du skyder til den, så vil den reagere på det. Static og dynamic props, de vil være stå stille. Så okay, nu ved jeg, at det her skal være en dynamic, den her bil jeg tager, så jeg dobbeltklikker på den igen. Og så i stedet for prop detail, skriver jeg på dynamic. Så trykker jeg anvend. Sådan. Så kan jeg placere den, ligesom hvilken anden prop. Kan jeg rotere den. Og så kan den stå der på parkeringspladsen og fylde godt ud. Så jeg kan så lave en ny en. Og hvis vi laver den til en detail igen og bruger den, så vil jeg have en hvad vil jeg have? Jeg kan bare kigge. Der er så mange ting. Der er også nogle gange, hvis jeg bare ikke helt ved, hvad jeg skal lave, så står jeg bare bladret igennem det her, fordi der er rigtig mange gode ting og mærkelige ting. Men hvis jeg så finder ind noget brugbart, jeg kan lave en fysisk prop, så kan I se det. Jeg finder der er også træer. For eksempel det her træ, jeg har i baggrunden, det er også en prop. De er dejlige at have til at fylde ud, fordi det er ikke nemt at lave et træ ud af, hvad hedder det, blocks. Okay, nu har jeg så fundet en computer her. Så kan vi se, at computeren, den har physic. Og den har, det vil så sige, at man kan skyde til den, og den vil reagere på det. Og computeren vil faktisk, når man skyder på den, vil den gå i en masse del. Hov, nu skal jeg lige huske. Nu går jeg ind igen, trykker browse, så kan jeg se, at det både kan være en physic og en static. Ja, jeg vil have det til at være en physic, så skriver jeg prep, underscore physic. Laver det om til det, og trykker enter, anvend, og så der. Så kan vi se den der, og den kan jeg selvfølgelig også rotere til alle de vinkler, jeg vil have. Så skal jeg lave et par eksempler. Vi kan selvfølgelig også vælge ned dem her. Hvorimod at bilen er, hvis du stille, hvis du placerer den i luften, den kan du heller ikke, den vil ikke springe i luften eller noget, hvis du skyder på den. Men det var så det basale, og der er selvfølgelig mange flere props, du kan bruge. Og så kan vi så se, at vi har vores bil, som der ikke sker, eller som ikke bevæger sig, og så har vi vores computer. Vi kan skyde til dem. De falder ned, når vi rammer dem, og går igennem hinanden og så videre. Men det var så det. Tak fordi I så med om props, og håber jeg hjælper jer. Husk at trykke på like, og husk at subscribe til mig, og tak fordi I så med. Hej hej.